Prinsesse Belle, hvad laver du her? Prinsesse Sofia, din amulet har tilkaldt mig, så jeg kan hjælpe dig. Jamen, amuletten har fortryllet mig, og jeg har allerede sagt undskyld til Viola og Rose, fordi jeg prallede, men jeg kvækker stadig. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal gøre. Tror du, du kan hjælpe mig? Ja, men den eneste i verden, der kan ophæve fortryllelsen, er dig. Det var jeg bange for, du ville sige. Ja, jeg forstår dig godt. Hør nu mit eventyr om en, der engang var så streng, men blev den rareste fyr. Det var med sort magi og meget trist, fordi det var ikke nemt at være sådan et dyr. Han så jeg led, blev trist og ved, og ændrede stil i kærlighed. Så prøv igen at være deres ven. Giv dem besked fra hjertets sted. Du fandt en helt ny vej og havde ikke lyst til gode venner og leg. Nu har du mistet din røst. Har du fortrudt, min ven, så gør det godt igen. Det er ikke så svært, men du skal skynde dig. Du så de led, blev trist og ved, og ændrede stil med smil og kærlighed. Så prøv igen at være deres ven. Giv dem besked fra hjertets sted. For undskyld er et ord, man siger så tit. Med handling, der kommer du vidt. Du så de led, Jeg så de led, blev trist og ved, og ændrede stil i kærlighed. Så prøv igen Og vær deres. Vis du har mod og kærlighed, og giv dem besked. Fra hjertets. Fra hjertets.